Svend, vi sidder her på Camping Mitte, og Dancamps, de har for nylig overtaget Camping Mitte. Ja. Og det er jo nyt og spændende for os, fordi vi har jo 4 egne pladser, som jo er i Danmark, og nu har vi så fået en hernede i Tyskland. Og det er jo udfordringen i, at det er jo trods alt lidt anderledes end en dansk plads. Hvordan er det at komme og overtage sådan en plads her? Altså nu er det jo tredje gang, at jeg har været med til at gøre det, og det er jo altid spændende at prøve på et nyt sted. Den store fornøjelse i det for mit vedkommende personligt er, at jeg er jo kommet tilbage hjem til hjemmeregionen, i det jeg selv er født og opvokset hernede. Og dermed synes jeg, at jeg kan give mig tilbage til danskerne, som så kommer hernede, for at jeg har boet de sidste 13 år i Danmark. Så nu må jeg vise dem, hvor jeg kommer fra. Hvad har Camping Mitte så at byde på? Ja, Camping Mitte har en dejlig natur, en dejlig placering at byde på. Man kan virkelig slappe af. Man hører ikke nogen veje eller motorlyde og lignende. Udover det har vi jo selvfølgelig også en lille svømmehal, hvor vi tilbyder hver morgen fra 7 til 9 morgens gratis morgensvømning for alle pladsens beboere. Vi har også et saunaområde, og det er sådan typisk tysk, hvis jeg må sige det, fordi det er ikke kun én sauna, der er faktisk hele 3 saunaer plus et dampbad. Og det er både en såkaldt biosauna, hvor det er omkring de 60 grader med skiftende farveskift, ja. Og en infrarød sauna, og også en almindelig sauna, finsk sauna, som man kalder det hernede. Og der afholdes forskellige gange saunaaftener, hvor der er åben, og man kan skifte frem og tilbage. Og så har vi jo selvfølgelig også et dampbad, men vi har ikke kun bare en almindelig dampbad, det er dampbad under stjernehimlen. Okay, det lyder jo fornemt. Området her, nu ligger det jo meget smukt midt ude i naturen, men hvad har det ellers at byde på? Altså det har bydet noget for enhver smag. Det er historie, og der kan jeg så sige, at regionen byder på historie fra de sidste 2000 år. Vi har Slesvig by i nærheden på omkring 3 kvarters kørsel, som blandt andet er kendt for sin vikingemuseet Hedeby, som på tysk hedder Heiterbu, og det har været den vigtigste handelsplads i Nordeuropa i vikingetiden. Vi har i nærheden omkring 20 minutters køretid herfra, har vi Lyksborg Slot, som ligger lige efter Flensborg. Og Lyksborg Slot er jo blandt andet, hvor den nuværende fyrstefamilie til Schleswig-Holstein har deres hovedsæde, men også selvfølgelig vores eget nuværende kongehus stammer fra det vandslot, som er i nærheden af Lyksborg. Vi har byen Friedrichstadt, eller som gamle sydslesvigere siger man Frederiksstad, som blev bygget i 1500-1600-tallet af hollandske forretningsfolk, og den bliver også omtalt som Klein Amsterdam, eller Lille Amsterdam, fordi der er mange små kanaler, hvor man kan tage på ture rundt og på den måde lære noget om den by at kende. Men ellers, vi har masser af ting, både natur, kultur, sportmuligheder. I sidste uge havde jeg haft 2 familier, som boede i 2 hytter, fordi de skulle afsted om lørdagen for at se kampen af Flensburg-Handewitt mod TBV Lemgo. Så selv hvis man skal se vores danske drenge spille hernede, så er der også god mulighed for det, og det tager kun et kvarter for at køre ind. Selve byen Flensborg byder også på meget handelshistorie. Blandt andet har Flensborg by i middelalderen og 1600-1700-tallet været en meget vigtig handelsmetropol, især med hensyn til sukker og rom fra de vestindiske øer. Faktisk findes i Flensborg Tysklands eneste rommuseum. Jeg ved ikke, om de byder på smagsprøver, men det er også en mulighed at se. Når man besøger Camping Mitte, så er et oplagt udflugtsmål, det er Flensborg. Flensborg ligger kun ca. 15 km væk fra campingpladsen. Parkeringspladser, det er der over hele byen. Vi har parkeret stort set nede i centrum. Det er en overvåget parkeringsplads, og den koster ja, mellem 2 og 3 euro for 3-4 timer. Gågaden ligger lige heroppe. Det tager os vel som cirka 5 minutter at gå derop. Så kan man gå igennem gågaden, og så kan man lige dreje til højre, når man kommer ned for enden, og så er man nede i den historiske havn. Det her er en af de ting, som Flensborg måske ikke er så kendt for. Det er faktisk romproduktion. Nogle danske konger sørgede for, at Flensborg fik monopol på at forarbejde af sukkerrør.
Og på den baggrund så opstod der en romproduktion her i Flensborg, og den holdes faktisk lidt i hævd endnu. Der er stadigvæk tradition for romproduktion, og vi har lige smagt den, og den smager rigtig godt. Så vi skal helt klart have sådan en med hjem, og så skal jeg prøve noget helt nyt, og det er rom med vanilje. Danhams planer med pladsen her? Planerne er, at vi selvfølgelig vil gerne have etableret den her plads og fortsætte med den gode standard, som den har allerede. Det skal være en familieplads. Alle skal være velkommen og give en god mulighed for, at folk kan komme herned og slappe af. Og så være, hvis vi nu tænker på de danske gæster, være i udlandet, men alligevel, man er jo lidt hjemme, ikke kun af den gamle danske jord, men personalet taler dansk, og man kan også betale med danske kroner.